Hej Viva. Hej. Nu skal vi lave... Jeg tænder lige for lidt. Nu skal vi lave den vildeste. Vi starter med en træner. Han er fin nok. Så CB. Her. Corselinje, han er faktisk rigtig god. Han udvikler sig rigtig meget. Og så har vi Kabu fra Spurs. Han er også helt vildt god. Så. Og til sidst, Kiani fra Lazio. Han er helt vildt god. Så målmanden, det er Andrea. Han er fin nok, tror jeg. Så det er fint. Så kommer vi til midtbanerne. Og i CDM'er, der har vi Mvila. Han er helt vildt god. Og Maruba. Så COM. Valbuena, han er god og hurtig og sådan. Så det er fint. Så har vi Biabiansi. Han er også helt vildt god. Og på venstre midt, Enzo Bia. Og i angrebet, Giroud. Og sidste, så har jeg også en hel masse fysioterapeut og alt sådan noget. Og ja. Men skal lige se holdet over. FIFA ses.